the bed, turn my swag on. Took a look in the mirror, said what's up, what's up? Yeah, I'm getting money. Oh, hopped up at the bed, turn my swag on. Took a look in the mirror, said what's up, what's up? Yeah. Godmorgen. Jeg kan godt lide morgensol. Brug musklerne, ikke? Halløj! Jeg er i gang med at vande blomster. Se, alle de blomster. Vi skal have vand, for det bliver frygtelig varmt i dag. 15 grader. Det, ja, altså, det er jo lige før, man bliver helt hed og trænger til lidt kyssing og krammer og kærlighed, ikke også? Ja. Dette her er en blomsterskvalderkål. Den er i familie med skvalderkål, og den spreder sig som lort, som mylderbæl. Og så har vi sådan en firante og en gugibu og sådan en flot lilla blomst, som jeg faktisk ikke kan huske, hvad hedder. Men det siger vi ikke noget. Nej. Hvad er det, du siger? Hov, godmorgen derude. Jeg er ved at finde den lækre morgenmad. Hov, jeg tror lige, jeg har fundet. Ja, se, jeg har fundet sådan en god morgenpastil. De smager så godt, det er simpelthen. Ja, det var ærgerligt, at jeg ikke kom lidt tidligere, fordi jeg har fundet sådan en dejlig lækkert æble. Det er mums for maven. Ja, jeg tror, jeg vil vise dig resten af min have. Vil I se den? Ja, det tænkte jeg nok. Kom så. Lige kravler herop. Se, det er sådan nogle skovsvin. Dem kan jeg gå i helvede. Dem kan jeg ikke lide. Det kan jeg ikke lide. Nej, det kan jeg ikke. Men nu tror jeg vil lede efter noget godt. For det her jord, der findes noget rigtig godt. Noget rigtig godt. Ja. Se, det var en rigtig stor en af dem her. Det var rigtig stor. Den er så lækker der. Det er så lækker. Jo, hvilket skovsvin Per er. Jeg går bare forbi. Rut. Jeg går bare forbi. Ja, men de sælger bare roligt. Jeg prøver nu igen. Ja, calm down, ikke? Ej, jeg forstår ikke noget i ganske slagsfor. Jeg tænker på, hvor det er. Ja, skal jeg ringe efter en ambulance? Nej, det er da den sødeste grund, du ikke skal. Okay, hej. Nej, du skal lige komme. Rit! Ja. Godmorgen, Rit. Godmorgen. Altid godt med en lille morgenmus. Ja. Fik du badet? Ja, det var lækkert vand. Det var, ja. Der var også nede og hente noget, ikke? Det er lækkert. Ja. Den sø er bare dejlig. Det smager lidt af sardin i dag. Sardin? Ej, hvor snyd. Måske er de fået unger nu. Nej. Så kan det være, at vi skal ned og fange nogen. Nej. Jeg kunne godt bruge noget sardin til aftensmad i aften. Det er lækkert. Det har jeg også. Tror jeg går hen og henter ghettoblasteren. Ja! Ja. Want to borrow my What it do? It's the boy T-Pistons. And what I'm about to give you right here is a burn.
Let's run that.